så er anemonerne ved at springe ud i Slotved Skov, og vi er her ved det næste punkt, som er en gammel bø, som er væltet i stormen. Før i tiden så ville vi jo skære sådan nogen op og lave tre effekter af dem, men nu om stunder, så lader vi dem ligge, så de kan blive hotel for biler og insekter. Og nogen synes, det ser rodet ud, men sådan er det jo herude i naturen, at det er ikke alt, der er snorlige. Personligt synes jeg, det er et smukt syn at se sådan et gammelt træ.